Connor og alle hans venner vil gerne røve en bank. Men de vil gerne prøve at gøre noget helt unikt og nyt. Den måde, de stikker af på politiet af, det er, at de skal køre ned til nogle traktorer, de har parkeret. Og derfra skal de så spille sig op med alle de her traktorer her, som politiet ikke ved, hvad de skal gøre. En virkelig dum idé, som slet ikke kan gå galt. Okay, drengene, vi er nede i lufthavnen nu. Ja, tak, drengene. Det er så godt, det der. Jeg træder ind på lufthavnen nu. Hvad slags bagud, Brutus? Hvem mangler vi ud af Brutus? Magnus, tykke Magnus. Han var nede. Han ser fedt ud, det her. Vi er otte lastbiler. Det passer meget fint, Konrad. Mangler vi ikke en? Ej, vi er traktor for helvede. Oh my god, drengene. Oh my god, drengene. Hvor lang tid tog det her? En time? Halvanden? Yep. Mere. Kan vi lige få et traktortræk på tre? 1, 2, 1. Okay, boys. Er det okay, dreng? Nu skal vi se lige hurtigt planen her. Er der en, der lige gider at blive og kigge på lastbierne? Bare lige en, der har ved godt planen her. Jeg kan se panseren, der står ved i kvartfrisk, men han holder lige foran billboks. Seriøst? Ja. Er vi ikke bare jeg er bare bange for, at de klapper alle vores dæk, når vi kører i taxerne. Det er ikke der med det. Vi ser, hvad der sker. Vi følger politiet her nu. Skal jeg ikke om bagved hovedet? Vil du have mig hack, eller skal jeg? Ja, det er godt. Ej, to børn er åbent 300 boys. Nå, vi skal den her op. Mihail. Nej, det er jo dig, der lyder sådan der. Kun jeg er bare sådan. Det er Lennart. Men jeg lyder sådan, ja. Oh my god. Goddag. Ja, goddag her. Hvad så? Ja, godt vejr i dag, ikke? Nå, der slaven, han skal ikke stå så tæt på. Nej, bare rolig. Godt vejr, ikke? Jo, godt vejr. Jo. Hvis han pakker sin pistol væk, så pakker jeg min pistol væk. Skal vi ikke sige det? Nej, det er fandme en død. Nej, nej. Jeg forhandler for helvede! Undskyld! Så du beholder bare, hvad hedder det, skal jeg have pengene på mig? Du beholder pengene, jeg beholder kødsplanen. Men jeg skal lige vide igen, I er helt færdige og sådan noget derinde. Vi er bare klar til at komme videre, bror. Vi har ikke tid til at vise jer. Det er godt, bror. Så lige to sekunder. Siger, som aftale, så har I mulighed for at køre herfra kl. 22.53 i skolen. Det er orden. Klar til at være super. Det er jo held og lykke med det traktorværk. Tak. Bror man, det bliver verdens fucking værste idé, men det er meget sjovt. Ja, men kom. Skift radio, eller kan køre bilen. Kom, ind i bilen. Husk sele på. Monchi Monchi, du har faldskærm, ikke? Klæv. Hvad er mig? Det er vist, det er noget galt, ikke? Hallo, drengene. Hey, Adam. Vi er fuldt klar. Ja. Godt, drengene. Jeg ruller ind på lufthavnen snart. Vi kører midt by af. Vi kan jo løbe, på lufthavnen. Chancen for de fucking pitter os er kæmpestor, men ja, så I på ham. Drengen, der er kun tre passager efter os. Så er rigtig godt, indtil videre, rigtig godt, indtil videre. Tak, ups. Drengen, jeg håber, jeg masker på, drengen, for det nu sker. Maske på, tøj på. Alt er klar, det hele er klar, alt er klar. Godt, I kan høre sirenerne, drengen, I kan høre sirenerne. Ja, vi kører der porten nu. Nej, vi kører der porten lige med, drengen. Godt, er klar. De pitter mig nu. Vi løber ind. En traktor. Vi kører. Okay, boys, go. Hvorfor er der tre, der ikke kører med? Husk at sæle. Hej. Sprækket. Vi kører stadig tre mænd sammen. Ja, det kører lige ind. Kør to bagved. Vi har en, hvor der er en betjent efter. Du kører! Jeg tror jeg er væk. Ja, men jeg er heller ikke klar på os. Skaff en bil, jeg kører bil. Jeg kan se en traktor der. Hvem er det der? Kan det tunette on the road again? Hvem er det? Det er mig, det er mig. Kan det tunette, så blokkerer jeg indgangen for dig. Vi skal køre herhen, Konrad. Tam tilbage med sammen, hvis vi sikker med på jer, så bliver vi sammen. Hvad er du tilbage med? Altså tilbage med luftavnen, hvis vi sikker på jer. Drenge, giv den go-go-juice. Sig mig, hvor er du henne? Det er sådan en MC. Jeg gider ikke vinde. Hop ned for broen, så vi gør. Politibetjent, den der er færdig, mamma. Drenge, hop ned for broen, hvis det er. Hop ned, drenge, jeg er lige her. I kan godt komme ned herovre. Hop ned.
plads 2 i den der. Oh. Det ved jeg ikke der. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Vent der, vent der, vent der. Det kommer toppen, det toppen, gør! Er det okay? Ja. Nu er det kun mig, en eller anden. Nej, vi har brug for hjælp! Akut! Op i toppen! Vi er spiklet inden! Jeg har firemandsbil her, kom ned og hjælp dig. Vi har biler, vi kommer og hjælper. Vi mangler kun Magnus at komme væk. Det er kun Magnus. Nej, der er et problem. Dreng, jeg har en bil lige her. Dreng, en sort bil lige her. Møller har sikkerhed, jeg har kørt til. Magnus, slås med Odin. Kald radioen, hvis I ikke er sikre. Magnus, slås med Odin. I nye taxa. Se på. Jeg har set på, bare roligt. Magnus er væk. Godt. Nogen, der mangler at komme væk. Det her, det virkede faktisk. Så løber du. Ej, okay. Dårlig stil. Er vi sikre nu? Hvad er for nogle grøster, der skyder væk, seriøst? Det skyder også dæk. Der er med. Man har alt fire dæk. Hvad fanden er det, der er ved krokodillehus? Sid med op på tusen dæk. Nej, jeg har 1% i røven stadig. Nu er jeg 2. Ja. Det skyder dæk på os. Vi løber nu ved lufthavnen. Jeg kom væk. Ja, jeg kan ikke se ham. Hvor var du? Nej, men tre panser på os. Ja, I prøver at finde op for køretøj. Der var det senere nu. Bedst til jer, prøv at komme. Jeg ligger på præcis et nu. Jeg nu. Kæmpe sort bil. Vi kører mod den lille her, lige her. Ja. Oh my god. Vi har en mand ned. Nice. Vi laver en rotte, eller hvad? Er det rotten, eller hvad? Vi laver rotten. Hvis de må rotten, så må vi rotten. Er I blevet taget? Nej, vi er gammel ikke. Simba er blevet taget. Nogle planer, boys? Nogle idéer? Nope. Nej. Jo, vi har faldskærm. True. Hvorhen? Udover. Langs stor bro. Bare fortsæt lige ud. Kom og skud. Ud over ikke. Fandme også dårligt til at ramme de huller der, ikke? Er vi good? Vi er good. Er vi good? Vi er godt. Vi er godt. Hvor er det, så kommer vi op imod jer? Vi er Palito. Kører mod Sandy. Motorvej. Vi er nærmere igen. Kan I ikke... Kender I den store bro ved Palito sø? Den er lige ved Palito, hvor man kører forbi Palito. Ude ved militærbanen. Kan I ikke holde i en bil dernede, så vi kan flyve ned til jer? Hvor mange er I? Vi er 3. Alt hvad fanden er vi ses på grillen? Men hvor fanden kører du hen nu? Jeg er på op til fucking broen her nu. Men jeg ved, du spiker den. Prøv at se. I er ikke fucking dumme. Er det her? Ja, det er her. Ja. Nu, drenge. Jeg holder op på togskinneren op ved den der bro, så. Jeg er ikke krattet. Så sejler vi. Go. Sådan det. Vi mistede HC. Skulle man næsten tro. Var du med? Så nu. Ud i vandet. Det er noget der. Bak. Tid i vandet, du. Tid i vandet. Er med. Kan du sejle. Det er det, jeg laver. Ny radio. Er det bare mod byen? Fordi jeg tænker, de tager en båd i Palito, hvis... Ja, vi tager bare ud af. Ja, vi får et fucking W i chatten, boys. Let's fucking go et scenario, mand. Oh my god, et scenario, mand.